Goodie. Tusek. Jeg går en tur sammen med et lille bælski. Jeg ved fandme ikke lige, om jeg siger ham. Jeg har vendt den ting om. Der er lige nogle ting, du skal vide, når du er på min channel. Jeg laver 2 slags videoer, tror jeg. Jeg laver også nogle redigerede, sjove, hvis du synes det, videoer. Jeg prøver selv, jeg er sådan lidt nybegynder i det. Så vi kommer her. Ja. Og så laver jeg også Ask Me, eller jeg har valgt at kalde dem Just Ask. Som lyder bedre end bare Ask. Ja, det var bare sådan en lille orienteringsfilm. Vlog. Hvad er forskellen på på vlog og blog? Ja. Jamen det var det. Og lige en ting til. Jeg har normalt ikke hat på. Jeg har normalt ikke hat på. I virkeligheden ser jeg herud. Jeg vil prøve i fremtiden at sætte den frisyr på. Men hvis hun det er bare sådan en engangsvideo, så ved man aldrig.